Flere og flere lærerelever er utilfredse med nye skolereformen. Kan det virkelig passe, at gymnasieelever er tidligere fri end 0. klasseelever? Og hvilke konsekvenser har de lange skoledage? Hvis det lomser, hvad så rapporter Maria Bruun, der står på ringen. I dag der står jeg så på ringen i skolen med læreren Pia Kofod. Ja, Pia. Hvordan har den nye skolereform så ændret din hverdag? Jamen, det har den primært på den måde, at jeg har fået mere undervisning, og jeg har fået mindre tid til at forberede min undervisning. Og så er det også, at jeg har tilstedeværelse på skolen, hvor jeg skal være her hele tiden, så jeg har ikke mulighed for at forberede mig derhjemme. Det er sådan de største ting, tænker jeg. Men vi har også fået en stor mulighed for at ændre bevægelseundervisning, og det synes jeg, det er positivt. Ja. Hvordan er jeres forberedelsestid så nu forhold til før i tiden? Der er kommet mindre forberedelse, end vi har haft tidligere. Det kan godt mærkes, blandt andet i forhold til aflevering, vi er ikke sammen til at rette, og vi er ikke sammen til at følge op på den undervisning, vi har lavet med eleverne. Ja. Kan du mærke på dine elever, at det er den nye skolereform, der kommer til? Det kan jeg på nogle af dem, ja. De bliver trætte sidst på dagen. Men her i 4. klasse har vi nogle været fri klokken 3, og der er de altså ved at være godt brugt. Ja. Tak skal du have. Kom. Vi stiller tilbage til Mille. Nu følger vi en helt normal skoleelev på en helt almindelig tirsdag. Hvordan foregår en helt normal tirsdag for dig? Jeg kommer hjem fra skolen af klokken 3:30, og så har jeg en time til at lave lektier og spise og klæde om, og så skal jeg til sport lige bagefter. Så jeg har ikke ret meget tid til at være hjemme og sådan noget. Har du tid til at lave din lektier, og får I mange lektier for? Jeg har ikke altid tid til at lave dem alle sammen, og vi får rigtig mange lektier for, så jeg kan ikke at lave rigtig mange af dem. Har du noget ud af lektiecaféen, og får du lavet noget af lektiecaféen? Jeg får ikke ret meget af lektiecaféen, fordi vi har så mange lektier for, og så er det rimelig svært at finde ud af, hvor man skal starte hen. Og så får man alle ens venner, der sidder og laver alt muligt andet, så laver man ikke selv noget. Se med i 22 nyhederne, hvor vi fortæller mere om skolereformen.